Julen er også en tid, hvor vi samler venner, familie og kollegaer til en overdådig middag med alt, hvad dertil hører. Det er også en af grundene til, at politiet er ekstra meget på arbejde i denne tid. Det er selvfølgelig julefrokosten. Men hvor stammer denne tradition fra? Det er det spørgsmål, vi vil forsøge at besvare i dette afsnit. Som tidligere nævnt, har julebordet altid fyldt meget i forbindelse med fejring af både jol og jul. Men der er dog set store ændringer op igennem tiden. I vikingetiden var det et stort drukgilde, som det stadig er nogle steder. Men da kristendommen tog over, ændrede skikkene sig, og andre traditioner tog over. Fra omkring middelalderen og renæssancen forberedte man sig hele julemåneden ved at lave mad, bage brød og kager. Ligeledes skulle alt arbejdet i huset udføres, så man fra den 25. december og indtil Helligtrekongers aften den 6. januar kunne holde hviledag. Her måtte der ikke blive udført noget som helst arbejde andet end det højst nødvendigste. Forberedelserne til disse 12 hviledage var vigtige, for julebordet måtte ikke stå tomt. Dette løste man ofte ved at sætte julekager, hvedebrød og øl på bordet. I dag mødes vi ofte med venner, familie og kollegaer til årets julefrokost. Og traditionen tro, så mangler der sjældent hverken mad eller drikke. I dag er julefrokosttraditionen den, at den ofte består af mange varme og kolde retter, som serveres over flere gange. Og ligeledes serveres med rigelige mængder snaps, øl og vin. Faktisk bydes der mere eller mindre på alt det, der førhen var resultatet af julens slagtninger. Forskellen er så dog, at i dag var den kun en halv dag. Prøv også at forestille jer en julefrokost, der varer i 12 dage. Det var alt for nu. Følg med igen i morgen.